Hej Pokernet, det er Brits King her, og jeg tænkte, jeg lige ville skyde den her rail-tråd i gang på den her sådan ret specielle søndag faktisk med det her med den her optagelse. I dag har vi faktisk ret mange tiltag herinde. Der er en 10.000 kroners free roll på NordicBet med lidt addede præmier. Der er et supergavekort på spil til den pokernetter, der kommer længst. Og der er også en pokernet hættetrøje på spil. Og jeg vil bare lige sige, at hvis du er størrelse large eller small, så er det bedst. Fordi det er det, jeg har liggende lige nu, tror jeg nok. Men vi finder ud af det, vi skal nok gå ud og kigge. Det er også i aften, at vi skyder vores home game turnering i gang. Med en lille testturnering inde på PokerStars. Klokken 8 tror jeg nok det er. Jeg har lavet en tråden, og det er bare at melde sig til inde på PokerStars. Så skal jeg nok godkende alle i løbet af dagen. Jeg håber rigtig mange af jer vil være med. Og allerede fra på næste søndag ved jeg, at der bliver det endnu mere liret. Altså der kommer nogle flere addede præmier, og jeg regner meget med, at vi sætter gang i et leaderboard, som jeg kunne forestille mig løb hen over en 10 uger, eller noget i den dur. Så er det bare lige sådan, at for en pokernetter, der bliver den her søndag altså lidt mere speciel. Så lad mig lige sige velkommen til Poker 77, Glenn. Hej med dig. Ja, hej Brits King. Glenn, du har kvalet til main event high $5,200 buy-in på PokerStars WCOOP turneringen i aften. Det er korrekt. Er du nervøs eller hvad? Ja, selvfølgelig kan jeg da godt mærke, at nerverne de begynder at spille lidt ind her, men altså jeg vil sige, at jeg tager det som det kommer. Det var sidste fredag, da kvældede jeg en $5 spin and go. Så man kan sige, at det er jo ikke, jeg har jo ikke ret meget tab ved det. Jeg har kun oplevelsen at vinde, og så må det gå, som det går. Wow, det er godt nok vildt. Du har, jamen altså, fortæl mig lige, det er lang tid siden, jeg har set dig inde på Pokernet i virkeligheden. Hvordan er det, din pokerhistorie er? Jamen, jeg har spillet poker siden, 2004-2005, og så var det 5, jeg kom ind på Pokernet, og har været rimelig aktiv derinde, og været med på blandt andet den der Betfair Malta Experience en enkelt gang, og har været i Wien og spille med en masse Pokernet også, og været rundt omkring og spille i Amsterdam og i Barcelona, og fedt. Ja, det har bare været fedt, men så kom der jo noget familie og noget værk i vejen, og så har jeg bare ikke haft tid til det i de sidste mange år. Jeg vil sige, at jeg spiller de der spin and goes og sådan noget, fordi det er så dejligt. Sidder man lige på toilettet, eller står man lige og venter på et eller andet, så har man lige 10 minutter, og man lige kan fyre sådan en af, og det har passet fint til mig. Turneringer har jeg aldrig rigtig lige kunne finde 6-7 timer til, eller hvor meget man nu skal bruge på at spille sådan en, så det har egentlig ikke ligget i korten, at jeg skulle spille turneringer, men jeg har længe haft en drøm om faktisk at kunne spille en søndagsturnering igen, altså prøve at kvalde stille og roligt til sådan en. Og det er egentlig også det, der var formål med de her spin and goes til det her V-Cup her. Det var egentlig meningen, jeg ville prøve her for 2 uger siden, blev den skudt i gang med en søndagsturnering. Ja. Det gik så ikke rigtigt, men så i fredags min datter lavede noget mad, og så faktisk blev den alt for mæt. Så lå ind i sengen, og så tænkte jeg, jeg tager sgu lige en spin and go. Så er det jo, nu ved jeg ikke, om du lige kender spin and go, men det er jo, hvor den ligesom kører rundt som en roulette om, hvad man spiller om. Ja. Og normalt er det jo bare 10 eller $15 turneringer, det er billetter, man kan vinde, eller 25 har jeg prøvet. Ja. Så rammer den skulle lige $5,200 main event, og først så tænker jeg, hvad fanden sker der? Det var da lidt sygt. Så jeg røg op af sengen, ind i sofaen, tog mine briller på, for jeg skulle bare være sikker på, at jeg kunne kende forskel på spar og klør og det hele. Der var ikke noget der. Så og det er godt nok jeg vil sige, lige at spille en spin and go, ikke? Sådan en hyperturbo om $5,200, det synes jeg var lidt nervepirrende. Ja. Og det var heldigvis mig, der trak det længste strå. Det var vi spillede del med tight og forsigtigt i starten der, men så tænker jeg til sidst, den ene var røget ud, så det er lidt nemmere, når man er 2 tilbage, så begyndte jeg bare at gå all in en del på ham, og han foldede jo så næsten alt, og så fik jeg faktisk også et kald på et tidspunkt med kong 5, hvor jeg rammer en 5'er,
Og han havde en bedre hånd, og så, ja, til sidst så vandt jeg så det var sæt med en syg omgang. Ja, det kan da godt. Var der noget til anden præmien i den Spin and Go? Nej, det er det kun var bare første præmie. Ja. Winner takes all. Lige præcis. Så det var sgu, det var lidt vildt. Det havde jeg ikke lige set komme, at det skulle være sådan en dyr turnering, jeg skulle prøve. Altså man kan sige, en søndagsturnering havde været fint til mig, bare lige at spille igen. Det er nogle år siden, jeg spillede den. Men så lige frem at skulle spille med en event, $5200, så er jeg i gang igen måske. Hvis det nu går godt, kan det jo godt være, at jeg får lidt mod på det igen, jeg fortsætter. Ja, det kunne jeg forestille mig, at man ville, hvis man lige cashede i sådan en, eller gik dybt i hvert fald, ja. Altså man kan sige, bare et lille cash, det er jo stadig væk. Sidste år kunne jeg se, at det starter på $9,000, så man kan sige, så har man da en rulle til at kunne spille en del søndagsturneringer. Ja, det kan man sige. Ja, for fanden. Ja, fordi man kan ikke engang, du vil ikke engang kunne afrække fra turneringen og få turneringsdollars ud, når du er kvalet til den, vel? Nej, det står der derinde, at man skal spille den, og det er kun, hvis jeg vinder adgang til en mere, jeg så kan få dem som turneringsdollars. Okay. Man skal spille billetten, du har vundet. Okay. Vil du afrække, hvis du kunne, tror du? Altså jeg vil sige det sådan, at jeg havde nogle spørgsmål til poker, til deres kundeservice der omkring noget bonus og noget, fordi det er også lidt vildt, at du sidder og spiller de der små spin and go, så vinder man jo nogle af de der kister. Ja. Og så havde jeg bare lige et spørgsmål, hvad fanden sker der nu her? Nu har jeg $200 rig på den her turnering. Får jeg så bare 1 milliard af de der kister på en, eller stiger man, eller hvad fanden der sker? Så jeg havde lige nogle spørgsmål til det, og så tænkte jeg, må jeg lige så godt spørge, altså der er vel ikke nogen mulighed for, at man kan afrække den her, så det var svaret var nej. Ja, hvis jeg kunne, havde jeg nok gjort det, fordi så, altså det er jo alligevel en del penge at stående, og jeg er også ligeglad om det så bare havde været turneringsdollars, som jeg i princippet ikke kunne trække ud, eller noget, bare det der, man havde mulighed for at kunne spille de turneringer, man gerne ville, så havde jeg jo kunne spille dem gratis længe. Ja, selvfølgelig. Men det bliver en stor oplevelse. Det bliver det. Det håber jeg. Jeg håber da i hvert fald, at jeg får nogle timer, men min plan er nu i gang med at lægge en plan, og jeg har set faktisk en masse af Junglerasses videoer fra Kalles win der for, var det 8 år siden? Ja. 7-8 år siden. Ja. Og har gang med at lægge noget strategi, men ellers så tager jeg en pause gangen. Altså, når jeg den første pause, så er det et win for mig, og når jeg den anden pause, så er det jo bare fedt, og så må jeg tage det pause for pause. Jeg tænker, altså du oprettede jo også tråden inde på Pokernet for måske at sælge lidt procenter, som du så gik fra igen, og så i det hele taget bare for at få nogle gode råd. Jeg tænker, kan man i det hele taget lægge en strategi til sådan en turnering, også når det er nogle år siden, man sidst har spillet dyrt, eller hvis man ikke er så rutineret? Altså er det overhovedet muligt at lægge en strategi, eller skal man bare, hvad skal jeg sige, gå ind til det og prøve at spille sit bedste, og så ikke tænke så meget over, at den tilfældigvis lige er 500 gange dyrere end de turneringer, man måske plejer at sidde og spille? Altså jeg vil sige, det jeg har lidt i baghovedet, det er selvfølgelig svært at holde det hele, tænker jeg, når man sidder i det, men det jeg vil prøve, det er jo at tænke over, at det er en $5 turnering. Altså selvfølgelig ved jeg jo godt, at jeg skal have respekt for modstandere. Jeg ved godt, at de ikke spiller med $5. Der er jo mange af de der professionelle, der sikkert køber sig direkte ind. Ja. Men for mig koster det $5, så jeg skal ikke. Altså nogle gange kunne man godt forestille sig, at man sidder i sådan en dyr turnering, ikke? Og man måske bare lige have et lille cash, og så man spiller totalt tight, og så tænker jeg, ved du hvad, så kommer du ikke i nærheden af pengene, fordi så spiller de der bare, altså de ude. Ja. Spiller der fuldstændig. Så jeg har det lidt, efter at have set det her med Kalle, jeg vil sige, jeg vil måske ikke lige spille så løs som ham. Han, kæft, det er vildt at se hans, nu er jeg så kun nået til jeg skal til 4 nu her om lidt, ud af 5 analyser, og så ser jeg omkring hans win der. Men han spiller sabelt frisk, og det tænker jeg også, det skal man. Men de kender også, eller det kan jeg da forstå i hvert fald på videoerne, at de kender jo hinanden, mange af de der større spillere der, så de ved, hvordan hinanden spiller. Så jeg havde egentlig, altså, det jeg egentlig havde tænkt mig, det var, at jeg ville skrive alt ned. Normalt, når jeg spiller, så sidder jeg faktisk og laver alle mulige andre ting ved siden af, så det er egentlig bare noget adspredelse. Denne gang vil jeg jo prøve at se, om jeg kan følge fuldstændig med, skrive alt ned, hvad de andre gør, altså se, hvor mange gange de racer, re-racer, altså continue bet, og altså prøve at se, om jeg simpelthen kan holde øje med alt, hvad de laver, skrive ned, og så min plan det er også at prøve at variere mit spil, altså så jeg ikke bare spiller ens, så jeg spiller modsat, jeg måske nogle gange ville have gjort, og jeg har også altid bare spillet tight, fordi jeg har altid haft det sådan, der er sgu altid i sådan nogle dybe turneringer her, der er altid plads til at få nogle kort, så kan man måske rive lidt hjem, men problemet er jo bare, at de læser de hurtigt jo. Hvis jeg kun spiller en hånd i timen, så ved de jo godt, når jeg endelig spiller, så er det fordi, jeg har S'en eller kommeren. Ja. Så det får jeg ikke en skide af. Så jeg tænker, jeg vil sidde og så slå også folk op
finde ud af, hvem plejer at spille de her niveauer, og hvem har kvalet, fordi det er jo klart, hvis jeg sidder, nu kigger jeg bare lige på, hvor mange danskere, der var med, og sådan noget, der er rigtigt indtil videre, det var ikke så mange, og der kunne jeg se et par stykker, de var der, altså havde der spillet nogle og vundet nogle okay beløb, men der var der også nogen, der kun havde vundet de der $20-30, så tænker jeg, altså, det er jo sådan nogle, jeg så må prøve at se, om jeg kan, ja, de går nok at sige, at tjekker mig måske, så det ikke med for noget, men det er det, jeg vil prøve at lade som om, jeg så måske kan sagtens følge dig, og jeg tænker da også, at hvis der er en turnering, hvor man lige vil prøve at holde fokus, og ikke at sidde og have 8 andre vinduer åbne på sin computer, så er det måske en meget god en af slagsen. Ja, jeg kan se der lige nu, tror jeg, der er 8 danskere række til den, og det er jo, altså, og i alt er der 414 entries i turneringen, tror jeg, lige nu, og det er klart, der må være stor forskel, som du selv siger, på hvem der er kvalspillere, og hvem der køber sig direkte ind. Det må man gå ud fra, at der er forskel på, det tænker jeg, men jeg tænker så også, selvfølgelig, der er vel også mange af de dygtige spillere, der er vel også mange af dem, der kvalder sig igennem de her større turneringer, hvor der er mange sæder på plads, og sådan noget. Det hele dagen i dag, der kører der jo kval hele dagen, og nogle store scener, ikke, med mange sæder, så... Ja, men jeg tænkte også mere på, jeg tror, altså, umiddelbart synes jeg bare, det lød fornuftigt, det du sagde med at prøve at sidde og slå et par spillere op, ikke, i forhold til, hvem der er vant til at spille den type turneringer. Det vil jeg gøre på de bord, jeg nu rammer. Ja, der vil jeg altså se, hvad fanden det egentlig er, jeg spiller mod. Men også fordi, eller igen, det er også lidt ikke, fordi jeg skal også passe på, at jeg ikke skræmmer mig selv. Hvis jeg nu sidder på et bord med 8 andre, der bare har vundet flere $100,000 hele tiden, ikke? Så kan det også bare være, at jeg bare sidder og tænker, lad mig komme væk. Flyt bord, tak. Ja. Altså, det bliver vildt spændende, og jeg lover dig, at vi er rigtig mange inde på Pokernet, som kommer til at sidde og hæppe på dig i aften, og de næste dage selvfølgelig. Fordi den det giver selvfølgelig lidt pres, at der er nogen, der sidder og kigger. Ja, det er jo ikke for at lægge ekstra pres på dig, vil jeg sige, men vi hæpper selvfølgelig på sidelinjen. Den løber over, 3 dage, den her turnering? Ja, 3 dage, og jeg var heldig lige at kunne bytte en vagt til, så jeg skal møde i morgen kl. 12. Men den slutter jo først, hvis man går hele vejen, så altså i dag, så tænker jeg, at den slutter i morgen tidlig en gang, så det bliver stadig lidt presset, og så er jeg fri kl. 8 i morgen aften, hvor den starter kl. 7. Okay. Men altså, jeg tænker, at hvis jeg nu når så langt, så må jeg jo tage en snak med min chef, og så sige, det her, det er... Jeg skulle lige bruge for at afspacere en time. Ja. Der skal lige en feriedag til. Ja, det kan jeg godt forstå. Ved du hvad, Glenn, tusind tak for snakken, og jamen, selv tak da. Alt muligt skrubsendt og uler, og det hele herfra i hvert fald. Tusind tak, det er der nok brug for.